Velkommen tilbage. Nu skal vi simpelthen videre. Vi skal til Kina, siger Bentley simpelthen, og ja, jeg tror, vi skal kæmpe mod en panda. Det ligner det i hvert fald ret meget. Så lad os bare komme i gang. Vi har masser, vi skal nå. Og jeg tror, det her det er sådan nummer to sidste afsnit. Jeg tror, der er et afsnit mere end det her, og så vil vi faktisk gennemføre et helt spil. Og det er også lidt... Okay, han ser fandme sketchy ud. Fuld nøje fyrværkeri og endda. Nå, hvad hedder det? Det er også derfor, jeg gerne vil spille det her. Og jeg ved godt, der kommer ret meget af det lige pt. Af det her slejespil, men vi vil gerne lige gennemføre noget for en gang skyld. Det er fandme godt nok ikke så tit, vi gør det, synes jeg. At vi starter noget, og så gennemfører det. Så jeg vil gerne lige vise jer, at jeg faktisk også godt kan gennemføre et spil. Og I faktisk også kan rely på, at hvis jeg starter på noget, så slutter jeg det. For det meste. Eller... Ja. Vi prøver. Demolitions expert. Nøjeren hænder bare her i livet. Men også ret sejt. Jeg drømte faktisk her den anden dag, at jeg sådan kunne knips, og så havde jeg sådan ild. Mega mærkeligt. Kan vide, om det betyder en pak? Tror jeg tænker ikke. Fire in the sky. Okay. Okay. Appreciate. Perilous. Så er vi simpelthen her, og det hele det er perfekt. Ham der, han vil 100p slå... Wow, slap af. Okay, han kom i hvert fald mere til mig, end jeg kom til ham. Okay, vi skal lige have skaffet nogle coins her. Som vi kan se, så har vi ikke nogen hestesko. Og det er sådan lidt det, jeg relyer ret meget over. Skulle jeg til at sige. Mega jysk. Hvad er det hernede? Nogle vaser. Dem kan man sikkert også få nogle coins ud af. Vi mangler 6 coins, og så har vi ja, en lille hestesko. Det her, det virker lige et nøj. Wow. Shit, man. Okay, det var fint nok. Er der noget herom måske? Eller en secret? Nej, det er der ikke. Det er altid mærkeligt, den der liste lyd er der. Som om det er en fejl eller sådan noget. Men jeres sidste boss var godt nok irriterende, så jeg håber godt nok, at det er det samme. At det er lige så svært. Shit. Okay. I've got to find my way up there and fast before that fast. Ruin squashes another town. Jamen, så må man nok hellere skynde os, når Sly Cooper han siger, at det skal gå hurtigt. Jeg lover jer for, så er vi travlt. Og har vi ikke et hestesko nu? Jo, fandme jo. Hvad kan man lige gøre med dem her egentlig? Skal man undvige dem sådan lidt? Bliver man nok lidt nødt til. Og den trofaste følger på kanalen ved nok også godt, at lige nu er vi i en snebane. Og jeg hader jo snebaner. Jeg synes simpelthen, det er så kedeligt. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er sådan en træls. Ui. Fanden skidt, det er den ved at gå i stykker, den her trap. Ui. Sindssygt. Okay, der kunne ikke noget der. Hey, hvad er det her om så? Hey. Kan man noget her først? Nej, åbenbart ikke. Så skal vi liste os den her vej lidt. Nej. Okay, det var rimelig risky af os. Godt, der er sådan en safe der. Ej. Jeg er jo synlig nu. Okay. Vi kan se, den gror os op i tapperne her. Gror os op i tapperne. Ja, den er den klar, vi skulle nemt. Ui, okay. Det var lige ved at gå galt, det der. Fino. Nice, ui. Og så er der bare sådan nogle rolling balls. God damn. I. Siger de bare. Og de er så lidt nøjere, de der æber. Puh. Alright. Kæft, det går godt lige nu. Det kan være, at vi lige når at få en hestesko mere her. Hvorfor gør jeg det? Det ved jeg ikke. 100p, man kan sende de her raketter afsted. Ui. Fedt. Okay. Fedt nok. Så prøver vi lige at slå den der, og så kommer vi 100% igennem her. Ja, tak. Se, det der listelyd. Jeg ved ikke, hvorfor den er der nu. Det er kun, hvis man er tæt på enemies, eller hvad? Der er ikke nogen enemies. Jo, der er en der. Nøj. Okay, ham skal vi sætte mig ikke møde. Så vi giver ham lige et par i ho her. Som var ryggen. Han er så bare klar der. Ui. Hvordan gør jeg lige det her? Under den her selvfølgelig. Han er satan med nysgerrig der. Han kigger bare helt vildt. Og der er også en her. Jeg glæder mig godt nok til the final boss battle. Det bliver godt nok spændende.
Se, det her, det er sådan lidt vente noget. Jeg hader altid noget sådan noget så tidsbaseret noget, når man skal vente. Det er ikke tålmodighed til. Alright. Coins for me. Tager lige de her. Nå, ikke noget. Okay, det var så en raket. Det var så to raketter. Okay, det var... Se nu, de kan fandme glippe det der coins. Og så tre flasker igen. Sygt mærkeligt, de bare er der. Okay, nu burde vi snart komme ind til... Ui, hvor alle de der main steder er. Panda King's treasure case. Ja, ja. Easy. Er I klar, eller hvad? Heavily guarded er fandme ikke noget problem for mig, du. Kun det første afsnit, okay? For der skulle jeg lige lære det hele. Se. Det her, det er nemt. Det var en. Easy win. Så nubber vi lige ham her også. Vi kan lige skal bare nakke dem alle, kan vi ikke det? Og ui. Åh nej. De har ikke set mig nu, vel? Nej, de går lige efter mig nu. Så bliver de sikkert ligeglade med mig igen. Sådan. Og. Nej. Okay, nu er der... fanden. Okay, vi løber lige herhen. Ys. Nej. Hvad satan? Det nåede jeg sgu ikke. Der mistede vi vores hestesko, men det er fint nok, fordi at vi får en nøgle nu. Eller en hestesko, et. Jeg koger med den her lige nu. Sådan. One key. Så kan vi komme ind. Kan jeg vide, hvad for et sted vi kommer til så? Alright, inside the stronghold. Not it stronghold, vi skal ind i. Okay, det bliver easy nok, tror jeg. Siger jeg hele tiden. Woo. Se, det her, det er i hvert fald easy, prøv at se her. Nå jo, prøv at se. Det er det her. Hvis jeg holder cirkelknappen nede, rip, så bliver jeg bare usynlig. Men hvad så, hvis... Kan de gå igennem her, så? Ej, det er lidt sketchy, det der. Ys. Er der noget herom? Nej. Det er bare den her vej, vi skal. Okay, jeg skal have tre nøgler for den der. But unfortunately, it's obstructed by this reinforced ceiling hatch. No problem. They seem to have plenty of firepower around here. I'll just have to find a few more treasure keys to get at it. Ja, og det er kun to mere. Det bliver nemt. Se, nu prøver vi lige det her. Okay, det kunne være lige meget. Så går jeg bare lige op og nubber ham i stedet for. Ys. Okay, så tager vi den første. Flaming Temple of Flame. Okay, jeg tror, der er flammer herinde. På den mærkelige måde. Okay, vi skal jo bare igennem mappet, som vi plejer. Og ham der skal lige slappe af. Tak. Alright. Stay on your toes. Jamen, det kan jeg love dig for. Prøv at se de her små raccoon feet. Prøv at se her. Kæft, man. Det er bare ligesom at hoppe igennem det hele, jo. Speedrunning the shit. Og vi gider ikke have flaskerne stadigvæk. Vi vil bare gerne have coins. Hell yeah. Kæft, det går godt, hva'? Ui, nej. Okay, det var lidt sketch. Måske skal jeg lige prøve at give lidt ned her. Jeg skal helst ikke lige spyde sig sådan en der, så væk alarmen, eller hvad man siger. Okay, her sneen går nok dyb, hva'? What? Er det meningen? Det skulle godt være. Der var mange coins. Sick. Alright. Ej, den hestesko dernede, den vil vi fandme gerne have. Easy. Betyder det så, at det bliver sygt svært lige om lidt, når spillet giver en hestesko? Okay. Ys. Lige meget, mand. Ej, hvad er det der? What? Nøj. Det er sådan en ninja. Okay, hun var i hvert fald størst af. Vi sniger her igen. Ui. Okay. Og der er også noget bagved her, er der ikke det? Ja, der er. Shit. Hvad er det for noget nøj noget, det her? Der bliver i hvert fald sagt et eller andet. Ui. Skal jeg slå mere på dem, eller hvad? Jeg er forvirret. Jamen, så kan jeg lige tage coins af imens. Okay, så jeg skal op på det her. Går jeg ud fra? Jeg tror så ikke, jeg skal pille ved dem der. Det er nok bare, hvis jeg falder ned. Så bliver jeg nok nakket af dem der. Okay, hvad så nu? Den her vej. Ja. Ui. Lidt sketch. Jeg må sgu også være træt i armen, når jeg stod der. Jeg tager det bare den her vej. Den der kunne man godt slå på.
Giv mig mine coins. Den her kan man også løbe på. Jeg tror til gengæld, den her vej, vi skal. Ui! Oh, det var set med tilfælde, der. Okay, det var rimelig heldigt. Det ligner lidt, jeg skal den her vej, faktisk. Jeg tror, jeg er gået lidt forkert. Kan det ikke passe? Sådan her. Ui! Der er i hvert fald en checkpoint her. Nu kommer vi heldigvis væk fra den skide lyd, der. Det var godt nok lige lovligt, der. Ui! Oh. Sover han? Måske kan jeg gøre noget her. Ah, okay. Så jeg gør sådan her. Ui! God damn. Jeg må i hvert fald klar. Men ikke klar nok. Så checkpoint. Og der er en slås af en her. To af dem. Hvad satan? Uja! Uja! Kæft, det er sinds, det her. Altså, det, igen, det er sygt sjovt at spille det her. Sådan, altså, de andre slejespillere er også sjove, men dem har jeg bare spillet. Så jeg ved slet ikke, hvad jeg skal forvente i alle de her baner og sådan. Og jeg tror også, altså, der er mange missioner i 2'eren, for eksempel, som jeg overhovedet ikke kan huske noget som helst af. Også... Lort. Også bare i 3'eren her. Oh. Sirup. Det skulle bare med spare på de hestesko her. Og igen, sygt mærkeligt med de hestesko. Hvorfor? Hvorfor ikke bare give mig liv, som alle andre spil? Kæft, det bliver klatret, hva'? Jeg har virkelig glædet mig til at spille det her igen også. Det er virkelig så sjovt. Selvom der, altså, det får overhovedet ikke særlig mange visninger, det her, men det er stadigvæk sådan... Igen, jeg har altid bare godt kunne tænke mig at prøve at spille det her på min kanal. Altså sådan... Jeg har altid sådan tænkt, okay, hvis jeg skal have en gaming-kanal, så skal jeg satme også spille Sly Cooper på et eller andet tidspunkt. Der fik vi så nøglen, og nu er vi i gang med at spille Sly Cooper, så det er mega dope. Okay, så mangler vi bare lige en enkelt nøgle mere, og jeg tænker faktisk lige at hoppe... herhen måske. Og tradition. Det er vi ligeglade med. Vi gider at køre på en tier, for han siger sikkert bare en eller anden lort alligevel. The King of the Hill. Vi går direkte til en minigame, ligner det. Når der kun er én nøgle dernede, så ligner det sådan en lille minigame. Nej, det her hader jeg. Men det er fordi, at jeg er så dårlig til at skyde. Og især når... jeg skal passe på ham der. Okay. Ja, nu. Væk. Sådan. Vi simpelthen lige kan klare den her one and done. Det er også mere fordi, at Murray han har de der hestesko, der er der med, så jeg gerne lige spare lidt på. Det er lidt irriterende. Øj, okay, den der. Okay, fint. Hvad siger vi til det? Kommer der en ud fra træerne lige om lidt? Åh, oh, det var bare... Oh, det gjorde der bare. Ja, tak. Løb nu for fanden, Murray. Nej! Åh, oh, jeg tror lige, jeg ramte ham. Hvad? Oh, okay, der kommer der en løbende. Åh! Oh. Okay, op. Oh. Ja, længere op. Det er lidt nøj, det her. Der kommer sikkert en ud her også. Ja, fint. Oh. Halfway? Nej, Murray, for helvede. Det er så irriterende. At det er halfway, fordi det, jeg synes virkelig, det er svært, det her. Fordi at, igen, jeg er så bange for at ramme ham. Kan jeg skyde den der? Det ligner lidt. Ja, jeg har skudt Murray. Hvor er han henne? Der. Okay. Var det det? Nej. Nej. Skal du ned? Hvad skal du ned for? Nej. Skynd dig, Murray. Væk. Okay. Jeg håber, det var det sidste. Han skal lige skynde sig lidt mere i hvert fald. Okay. Er det det? Ej, det vil være så nederen at komme til at skyde ham lige nu. Åh, oh, nej. Hvad? Nej. Åh, nej. Kom så, koncentrer dig, Christian. Virkelig koncentrer dig. Det virkede også bare alt for godt til at være sandt, er det ikke rigtigt? Nej, han blev ramt. Nej. Hvor er de? Der. Okay, så ved vi i hvert fald, at dem her, de kaster med svær. Nej, ikke kast. Yes! Oh, one of them. Vi kører videre her. Vi tager den sovende guard her. Tænker jeg, ja. Inden vi lige låser alle de raketter op, fordi vi har alligevel, altså, tre nu. Okay, det tror jeg er en Sly Cooper-bane, hvor vi bare skal komme igennem det hele her. Og nu når jeg tænker mig om, ikke også? Hvad er det derhenne? Nå, det er der, Kina. Når jeg tænker mig over det her, ikke?
Så synes jeg altså også, at jeg kan huske, at der var sygt mange, altså, hvad hedder det, baner i toren, som jeg synes var sygt svære. Invisibility? Sindssygt. Så skal vi prøve det nye invisibility, som vi lige har gjort. Jeg ved sgu ikke, hvor meget vi kommer til at bruge det sådan rigtigt. Der, sådan er det altid i spil. Nej. Nå, så lige meget. Nej. Ej, hvad fanden? Begynder han at sluge svær? Ja, det var måske lidt nederen, da nu har vi nemlig mistet vores... hvad hedder det? Hestesko? Og jeg kom lige til at koge der. Ej. Jeg troede faktisk, vi var i rækkevidde her. Er det overhovedet nok, det der? Ja. Det siger vi i hvert fald, og det var det. Godt. Nu vil jeg bare lige gerne have en hestesko mere, okay? Please, giv mig. Heldigvis er der mange coins her, tror jeg. Kæft, jeg elsker coins. Okay, hvad er det her så? Ui! Okay. Der er noget af det lige at trykke cirkel, hva'? Ui! Shit, man. Lige snart den der... Stræk! Kom op! Sådan der. Det er sgu lidt... det er sgu lidt svært. Men igen, det er sådan tilpas svært. Det er lidt mærkeligt. Og der kommer det igen. Sådan der, altså ud af søgelyset. Tager lige den der. Og her. Okay. Perf. Nu gør lige det her for en sikker skyld. Hvis nu den kommer der... Okay, det var den ikke. Fint. Nej. Kæft, jeg hoppede bare helt tilfældigt. Det er måske ikke lige så smart. Hvad nu? Kan jeg godt stå her, bare? Okay, det kunne jeg godt. Sådan. Kæft, det er med mig bare sneaky i det her, du. Er der noget derhenne? Nope, vi skal bare herind. Hua. Okay, jeg blev vendt. Okay. Hua. Sinds. Se, det var lækkert. Noget slet ikke at høre battle-musikken. Det var bare instant. Okay. Så kører vi ned her. Der er nøglen. Så den her bane, den var faktisk ret hurtigt overstået. Skal jeg bare nakke den sådan her? Okay, det kunne jeg ikke. Så skal jeg nok den her vej. Nej. Nu er der sådan en her. Ui! En slås af en her. Wow. Sinds. Der er sikkert også en derhenne. Ja, du kan da bare komme ind, kan du? Wow. Jeg kan lige bruge en hestesko i hvert fald. Kæft, men når man bare hører det der battle music og ikke kan se fjenden, får jeg sygt nøje på. Også dernede. Heldigvis skal vi ikke dernede. Sådan. Så tror jeg også, vi er ved at være her da. Er på den ved. Okay, jeg skulle til at sige... Okay, banen er overhovedet ikke slut jo. Okay, vi får snart en hest. En hest. Ej, lort. Nej. Nå, heldigvis er vi bare lige her. Ej, vi har 0 liv, seriøst. Og så lækker spillet. Okay, fint nok. Vi kom heldigvis over det der. Okay. Det var da lidt sketchy, lavede mig der. Okay. Nej, jeg har... Hvad skete der der? En slås af en. Vi skipper dem lige, kan vi ikke det? Og så lige gør sådan der. Nej! Det er løgn nu. Ej, nu faldt jeg helt ned. Ej. Jeg skal nok hellere lige nakke slåsserne her. Og så selvfølgelig bliver jeg ramt. Det er så typisk. Nej, hvad nu det her? Ja, men... Ramte jeg noget? Nej, selvfølgelig. Game over, mener de det? Nej, så starter jeg helt forfra. Nej, jeg skipper lige ind. Okay. Okay, nu er vi faktisk her igen.
Det var ikke så slemt. Hopefully vent. Kan jeg komme længere op? What? Der var jeg da ikke før her. Jeg tænkte, hvis jeg kan skippe det hele. Nå, det er den der skide vault. Okay, jeg døde faktisk ikke, og jeg fandt den der også et liv på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror bare, at vi skal sådan hoppe den her vej, skal vi ikke det? Der var i hvert fald noget der. Okay, jeg sætter ned her. Og... Ui, nej. Satans. Hvad gør jeg nu? Okay, jeg skal måske bare... Jeps, fint. Det var lækkert nok. Okay, nu kan vi simpelthen åbne den her fyrværkeridel af det hele. Og vi har endda en key ekstra, fordi at vi lige tog den bane der. Så det er nice. Nu skal vi bare lige se, hvor det fører os hen nu. Skete der ikke noget? What? Nå, okay. Wow, det var mærkeligt. Okay, så må vi lige prøve at gå dem her vej. Der ligger i hvert fald rigtig mange coins i det gamle her. Og der fik vi sgu en hestesko. Sindssygt. Okay. Okay, hvad er det her så? I've calculated the trajectory of these rockets and I'm 99% sure you'll be able to ride them all the way to the top of that statue before they explode. What about that other 1%? Well, in that case, Sly, you will be blown to bits. But the experience will no doubt be spectacular. Nice. Now, to unlock these rockets, you're going to need all 7 of the Panda King's treasure keys. Right on. I'll steal them in no time. Alright. Okay, den første bane er der. Okay, hvad er det? Der er to... Okay, der er en der. Jeg tænker, det er fint. Lad os prøve, om vi kan nuppe den her. Eller bare vent. Nej. Okay, jeg tror, jeg skal den her vej op. Det er fint. Nu står vi bare lige her, der er det hygger. Men ja, så tager vi den her bane om. Ej, nej, det er sådan en scooterbane. Oh no. Rapid fire assault. Shit, Sly, nu slapper du fandme i. Okay. This vehicle is identical to the one you found in Miss Ruby's lair. Someone with some serious high-tech skills must... Sorry, Bentley. Nå, men jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg skal jo bare skyde, skal jeg ikke det? Gerne lige alle dem her. Okay. Han løber bare mod mig. Og som her. Easy. Jeg tror lige, jeg står lige lidt og chiller her, sådan lidt langt væk fra. Og så for eksempel nakker det her, fordi det giver coins. Og det kunne vi satme godt bruge nogle af da. Kommer flere æber der. Det er nemt nok det her, fordi det er bare at stå her. Siger jeg nu. Så skal vi igennem den her. Herhenne. Altså. Nå. Det er irriterende, at man sådan kan se, at man skyder på det, men man skal stå tæt på, agtigt. Åh nej, hvad nu? Attention, valued employee. It has come to my attention that a thief is loose somewhere inside the firework production facility. Alright. Please do your part to pitch in by killing this intruder on site. Thank you, that is all. Okay. Nå, men nu er han også aware, at der er nogen herinde i hvert fald. Og det er mig. Okay, hvad hjælper det der? Hvad hjælper det? Måske gjorde det bare noget mega dumt for mig selv, at der, så kommer der bare dyr ud der eller sådan noget. Oh no. Tre på stribe, du. Gør bare sådan her. Skift den slet af hvad? Oi, no, no. Oi. Og ikke mine fingre på controllerne ved at glide. Ui, sygt. Og det gik meget godt. Så lige nogle coins. Skal vi gennem døren? Det skal vi i hvert fald. Det er ikke sådan en, der åbner af sig selv, åbenbart. Det giver fandme mange, dem her. Rundt øren, det der. Ui. Okay, dem der kan man også skyde. Så det var fint nok. Måske vi skulle bare fokusere på én og komme igennem. Hestesko. Yay. Yeah. Okay. Der er nakket. Okay, hvad er det, hvis jeg nakker alle dem her? Får jeg så ikke sygt mange coins? Der kommer mange ud af det. Det var det. Sygt. Jeg tror da alligevel, vi fik sådan noget 40 coins. Okay, hvad er det der? Det giver også noget. Eller hvad? Er det sådan nogle forhindringer, det her, eller hvad? Virker lidt random. Det giver meget. What? Det er også sådan... Hvis jeg bare holder den her inde hele tiden, så kan de i princippet ikke ramme mig, fordi så kan jeg nå at skyde dem. Det skulle da egentlig være ret smart. Det var 100. Okay.
Der fik vi et liv. Så det vil sige, hvis jeg har for eksempel... Hvis jeg har den der guldhestesko, og jeg så får 100 igen, så får jeg bare liv i stedet for. Det er sgu da også meget fedt. Okay, sådan der. Så kan vi lige tage nøglen, men jeg vil sgu da lige hellere have dem her. De er gode jo. Var det det? Det tror jeg, det var. Nå, men så kan vi lige gå ind og tage den. Så kan vi se... Så kan vi tage nøglen, nu hedder det. Bang, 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 bang. Så får vi lige den til at blive mindre her. Og sådan. Fedt, man. Se, det var fandme godt nok. Det var faktisk en nem en, synes jeg. Se, åh nej. Der er en fighter her. Væk med ham. Duel by the dragon. Kæft, man. Hvis jeg skal kæmpe mod sådan en nøjeren drage, man, så får jeg fandme nøje på. Ved du hvad? Jeg skal lige have de her coins. Det kan være, det lige pludselig er bare 3 til en forskel, jo. Okay, der er en... nøjeren, der er en dragon der. Jeg kommer op. Ej, puha. Freeze, raccoon. How can I freeze when my heart warms at the very sight of you? Shut up, ringtail. Shut up, ringtail. Se de der øjne bagved hende. You must only have eyes for me if you're too blind to see what's going on around here. All I see is a pathetic thief who's escaped justice for far too long. I'm proud to be a thief, especially when I'm stealing from a vicious extortionist like the Panda King. Open your eyes, detective. These quaint temples are a front for an illegal explosives factory. Don't try to confuse the issue. You criminals are all the same, and none of you can escape justice. Okay, nu står jeg i hvert fald bare der er sur, så jeg prøver at gøre sådan her. Fordi 100p, man skal et eller andet. Jo, okay, fint nok, fint nok. Rup. Hun begynder at skyde efter mig, mand. Overvej, hvor egentlig nøjere det egentlig er, bare at skyde. Kæft, man, jeg er så syg til parkour. Ej, jeg vil gerne herop. Nej. Nå, det kunne jeg så ikke. Det der kunne jeg så åbenbart heller ikke, men så må vi jo tilbage igen. Nå. Ja. Jeg skulle lige hjælpe Amanda med noget på vores fælles kanal. Ui, shit. Ui. Nej. Okay, fint nok. Jeg troede familien glippede den der, så skulle jeg tage det op igen. Heldigvis ikke lige det største problem, kan man sige. Men det er fint. Okay. Hvad synes I egentlig? Synes I, det er træls, at jeg undgår de der flasker der? Jeg synes bare, de er så ligegyldige. Ja, checkpoint. Jeg tror ikke, den lige... Ui, nej. Jeg tror ikke, den gad at checkpoint mig. Og igen, det går også pissegodt. I forhold til, at vi stadigvæk altså har den der hestesko. Og der er gode coins her. Og der er endnu bedre heroppe, åbenbart. Jeg ved ikke, om det gjorde noget. Okay, man skulle have alle sammen, åbenbart. Det er meget grinere, det her. Altså, jeg kan godt lide, at de her baner er så forskellige. Altså sådan... I forhold til, at sådan... Ja, at det... Hvad er det? Hvorfor siger den det der? Tssst. Hørte I det? Hvor er en mærkelig sådan summerlyd. Håber sgu da, at det ikke går ud over mine optagelser. Nå, lige meget. Vi skal videre. Hun er væk igen, og der dukker hun frem. Det må hun gerne lade være med. Hun må gerne lige gemme sig lidt her. Hun skyder bare mig fuldstændig ned, kan jeg sige. Vi har snart et nyt liv. Hvilket jeg... Oj. Der er lag. Okay. Nej. Come on, Carmelita. Hun er godt nok dårlig til at ramme stadigvæk. Altså, hun har set mig ikke forbedret sig særlig meget. Og hun skulle være professionel. Hvad i alverden? Ui, jeg håber seriøst lige, vi kan... Ej, hvor er det sker, der er lækker. Det lækker helt vildt lige nu. Hvad er der her? Vi mangler lige 8 coins. Kom så. Det kan vi sgu godt lige nu at få. Hun er lidt irriterende. Hvorfor er det kameraet vil dreje mig den her vej? Ui! Okay. Det kan godt være, at det nu ikke helt er nu, vi får 8 coins. Wow. Men det skal det være. Ej. Okay, nøj. Okay, det her er sådan lidt en nøj spot, hvor hun faktisk nemt kan ramme mig. Ej, ikke sådan noget her. Hop ind ude. Hvis vi bare lige... Se, der kommer den der... Hørte I lyden? Jeg ved ikke, hvad fanden det er for en lyd. Det kommer bare nogle gange. Hvorfor hopper hun egentlig væk fra mig sådan der? Er det ikke meningen, hun skal fange mig? Der fik vi et liv. Yes. Fedt, mand. Se, det klæder jeg fandme ikke over, du. Okay. Nu fik jeg nakket alle dem. Skal der så ikke ske noget andet, eller hvad?
Okay, der var lige en mere. Okay, der er så en mere også. Ui! Den er nøgden at drage. When you least expect it, I'll be there. I'll be there. Ej. Så sank hun bare ned i dybet der. Og nøglen kommer selv hen til mig. Det er jo simpelthen den. Så mangler vi egentlig bare lige den sidste herhenne. Som egentlig ikke burde være så svær. Jo, prøv lige vent. Det er om bag ved ham her, gør. Ja, det er det. Ys. A desperate race. Ej, ikke race. Ej, åh nej. Det gik fint nok sidste gang. Efter jeg lige prøvede at tape en gang. Murray, what are you doing down there? Well, I'm minding my post when I notice a snow cone stand and I think to myself, hey Murray, you gotta keep your energy up. So I hurry over here and then all of a sudden, monkeys are everywhere, bugging me to race them three times around this track for a key. We could use the key. Think you could take them? Come on, Sly, they're a pack of monkeys. How can I lose? All right, remember. Steer with the left stick. Ja, jeg ved godt, hvad man steer. Let's go. Jeg skal bare have de der nitros, og det får jeg her. Nej, Murray, for sat. Måske kan jeg nå det endnu. Måske kan jeg nå det. Ej, der tog de den der nitro. Det er en dårlig start, jeg har fået mig her. Eller okay, eller hvad? Bliv vendt hvad? Ham der han tabt? Eller faldt, eller sådan noget? Bruger lige nitro her. Okay, det kan sgu egentlig godt være, at vi har en lidt bedre chance, end jeg lige forventede. Jeg er lidt nøjere end jul, til gengæld. Kæft med den her bil, den er for sindssyg jo. Hvis den bare kan køre på det her sne uden problemer. Det går rimelig fint. Til gengæld, så kan alt gå galt endnu. Der var de der icy patches der i hvert fald. Nej. Okay, vi fik nitroen. Og her er der en mere, så nu har vi to. Det er faktisk, vi har ikke prøvet at have to på en gang før. Nej, så tog personen der. Eller personen. Det er ikke... Nej! Okay, det er lige meget, fordi jeg er foran. Kom så. Jeg skal bare lige have den her nitro. Sådan. Jeg skal også lige have den her nitro. Og så skal jeg satnede mig også lige have fat i den her, da. Sådan. Og den der fik jeg ikke. Det er lidt noget lort, og nu klør min kind helt vildt. Er det en flue, jeg har på mig? Okay, det kan godt være. Kom så. Hvis jeg klarer den her one and done, så er jeg fandme glad. One and done. Kom så. Ja. Hell yeah. Easy. Hæft, det var nemt, hva'? Så har vi fandme 7 keys. Jeg tror simpelthen, det er boss battle time nu. Nu skal vi lige huske på... Der var de. Okay, er vi klar? Jeg tror, det kommer til at gå fuldstændig ned nu. Og så skal jeg op på den. Sådan her. Ja. Ja, jeg er i gang. Jeg er i gang, vent lige på kig. Okay, flame foo. Okay, det er fuld boss battle nu. I see you carry Kane of Notorious Cooper Thief Clan. Have you come here for revenge? To steal back the devious raccoonas? That was my plan at first. But now I'm more interested in putting an end to your avalanche extortion racket. Why should you care if I bury a few worthless village in snow? You are a thief, just like me. No, that's only half right. I am a thief from a long line of master thieves. While you, you're just a frustrated firework artist turned homicidal pyromaniac. Insolent child. You shall pay dearly for your disrespect. Still... To honor your Cooper ancestry. Come, sir. I will send you to your doom with the beauty of my new firework technique. Firework technique. Foo. Shit. Okay, vi er bare gået i gang. Jeg fik det slet ikke overhovedet ikke chancen for noget som helst der. Fiery wheel. Fiery wheel. Ja, det har jeg set nu. Det er meget flot. Fiery wheel. Ja. Kan du sige andet? Okay, det kan han bare overhovedet ikke. Hvordan, hvordan får jeg lige nakket ham? Han er i hvert fald lige godt i gang med at bygge eller nakke banen. Altså, jeg løber bare lige nu, indtil jeg finder ud af et eller andet. Kan vi komme længere ned? Det er meget seje angreb, han har til gengæld. Det gad man godt at lige at kunne. Jamen, hvordan,
Ah, okay. Okay, jeg skal egentlig bare stå og slå på ham. Ui, boink. Jeg tror også, der kommer et eller andet tidspunkt, hvor det bliver sikkert bliver endnu mere nøje. Palms of thunder, fiery wheel. Palms of thunder, fiery wheel. Altså, det virker sådan okay nemt. Han må bare gerne være med at sige de samme ting. Ja, det er godt. Ui. Nøj. Det er godt, nej. Boink. Man kan se på hans ansigt der nedenunder liv, der at han har godt nok fået et par slag nu. Vi kan godt det her, du. Med hans nye angreb. Ja, det er godt. Fiery wheel. Jeg synes, han er mega badass, faktisk. Okay. Jeg tror nærmest, at når vi kommer op til ham nu... Ui! Hell yeah! Den måde, de altid ligger og snakker ned, og har mega nedtur på over defeat. Shit. Fifth member. Fiend. Retrieving the panda king's vent of the Thievius Raccoonus gave me a chance to learn about my technically minded ancestor, Otto Van Cooper. Otto Van Cooper. For his physical dexterity, Otto relied on vehicles to aid him in his criminal endeavors. Armed with his designs, I was sure Murray would be able to make some cool modifications to the team van. So then. Oh, shit. Så er der bare en turret på, hva'? Frustrated Inspector Fox, having missed me coming down the mountain, threw the Panda King in jail, thus putting an end to his avalanche protection services and ensuring the safety of mountain villages throughout China. Fit. My gang and I took a little time off and did some shopping in Hong Kong. Thoroughly relaxed. Shopping in Hong Kong. To plan our next move. Fit. Jamen, det er ret vildt. Det var simpelthen fjerde afsnit, og... Jeg er ret sikker på, hvis vi lige gør sådan her. Ui. Ja, det vil simpelthen sige, at jeg tror, at det her er det aller sidste afsnit næste gang. Så tak, fordi I så med, og det er sødt, I gider at følge med.